da der var en, der sagde til mig, at du skal overveje det grundigt, og så sige, hvis jeg ikke er bange, vil du så gøre det? Og jeg var da vildt bange for det her. Så da jeg fik tænkt det efter, så tænkte jeg, ej, jeg skal hoppe ud i det. Jeg skal give mig selv den chance at ture noget så vildt. Og jeg synes indtil videre, så går det okay. Ej. Når man er partiformand, så er man i spydspids for sit parti. Og det vil sige, at alle synes jo, det er okay at stille en til regnskab for partiets politik. Det synes jeg også er i orden. Men man står også til regnskab for alle mulige andre ting. Og jeg er sådan politiker, der gerne vil forhandle, jeg vil gerne søge løsninger, jeg vil gerne lave politik, men jeg synes sådan set, mit privatliv er mit privatliv. Og der er nogle grænseflader der, som jeg synes er svært, når man er partiformand. Det er okay. Så jeg tror, man skal passe meget på med at måle formænd op mod hinanden, fordi man er jo, ej, det lyder meget sådan floskelagtigt, men man er en produkt af sin tid. Men det er man jo, man passer jo ind i den periode, man er i. Nej, nu synes jeg, at vi skal forholde os til SF. Jeg tror, det er Margrethe Auken, der siger, at det er kun psykopater, der ikke lærer sine erfaringer. Og jeg synes bestemt ikke, vi er SF'er. Ej, det er tømmer. Jeg synes, det er meget godt fældet. Undskyld. Jamen, vi lærer det hele tiden af vores erfaringer. Vi går ikke ind i et regeringsgrundlag fyldt med en borgerlig økonomisk politik. Det gør vi ikke. Men selvfølgelig gerne en ansvarlig økonomisk politik. Det står Venstrefløjen sådan set også for. Og det har SF gjort i mange, mange år. Det betyder nedskæringer, og det betyder et angreb på vores... Ej, jeg tror faktisk ikke, jeg har tænkt, at det var en dårlig beslutning at være formand. Men jeg har tænkt nogle gange, ej, hold da kæft. Nu laver jeg en måde og kravler under dynen. Altså måde for matador, hvor man kravler under dynen og tager dynen op over hovedet og tænker, jeg håber, det ser bedre ud i morgen. Og det gør det som regel.